Er det sådan en, der tænder selv? Hvad så er det? Men jeg tror, vi skal sende på, inden vi har på. Nej, det er nok være noget. Du skal også gøre noget med den knop der, og den skal du ikke leve af. Så kan der komme den herovre. Ikke? Nej, den er meget smal. Har I bestemt det? Det kan I se, den ikke kan. Du kan prøve til den, det der faktisk. Hvor er det til den der? Jamen, det kan jeg ikke. Nej, det var lige så. Så Du går ind i kælderen og henter en ledning, og så Den en lille tank. har du en tank, der kan klippe, skal vi nøjes med en saks? Eller har du en motorsav, du kommer med? Nej, det er jo. Det er vandmandsgården. Nej, han er Det var rigtig godt skudt, det der, vil jeg sige. Kommer der frem igen. Good. Jan. Så er frem igen. Hvorfor laver helt derude? Det er mig, der sammen hver gang. Jan. Hvad sker der? Hvad sagde du? Er det mig? Det er mig. Jeg kan heller ikke se mig godt, Maria. Hey, var ikke foran før noget, Lars? Yes! Hvorfor ikke komme tilbage med? Det går. Men prøv at se, nu kører det. Det er dig, jeg tog det. Godt, du selv klare det. Nej, yes! Nej! Maria, kig ned i din mor, kig på dig, kig på din mor. Out! Yes! Ja! Går I bag far noget? Nu skal du modtage det. Ja, roligt nu. Klar. Lækker. Ja, rask. Vi laver mig snæv. Hvor er han? Hvor fanden tak til Maria? Ja, rolig nu. Skal vi lige lære at spille og kende. Væk! Jeg skal sgu op til nettet, så jeg har lyst til at komme op til nettet. Hvordan kommer jeg op til nettet, klar? Nej, vi skal lige have snakket det der. Færdig. Hvorfor kommer jeg op på nettet, begge to? Er I klar? Ja, kom. Og hvem tager imod? Ja. Så er der lige det. Nå ja, der er det. Det var lige så hurtigt en der. Og en til. Så er det. Jeg er rigtig god på med nettet, ja. Det er sådan, Er I klar? Det er der modtager sig. Er det. Jeg ser det. Han er over på hjernen. Hvad laver du frem med nettet, Kuk? Hvordan fanden kan jeg blive nede der, hvis du står frem med nettet igen? Det er godt, det tør. Hvad laver du frem? Ja! Det er sidst, jeg kan ikke holde til det her. Nej. Hvorfor går vi frem med nettet? Det er to, hvordan hiver man tilbage? Er det mig? Ja, jeg tog den så lidt der. Hvem har bolden? Hvem er det? Nej, han laver det. Hvem til? Vi er ikke to. Du skal også lige have at snakke. Det der. Nej. Det er op og den over hende. Hvor er vi henne? Så er I bagenden nu? Nu er det meget modtager. Det er ikke godt. Du skal i hovedet, det med Mathias. Klar. Er det mig? Maria. Godt. Er det her også til dine forældre? Nej. Nej. Det er fra min veninde. Ja. Hvad skal jeg Det er mig fra min veninde. Yes. Kom nu. Så den er du. Så du, om der på alle de der stoerne hos mig? Ja. Fra min veninde? Ja. Der lå i den her pose? Ja. Som er navn på mig sammen? Ja. Okay. Og der stod kommune med fra Laura. Nå, okay, det var Ja. ja, så det må jeg ikke på, hvad det må der til. Det var så godt. Fordi så kan man ikke se, hvad det er til. This really is the best one. Ja, det kan så være. Det kan jeg lige tage. Så var der ikke mere i den her. Der er ikke håb, at det skulle gå i stykker. Jeg kan låne den der, Jan. Men det herfra står der ikke, hvem det er fra. Nej, den kender jeg. Okay. Men der står jo lige, Stop, Maria.
Nå, på den anden side af bordet. Okay, jamen, så synger vi den. Så stopper vi bare, når vi kommer derned igen. Nej, der er altid. Det behøver det heller ikke. En, to gange. Nej. Det kan jeg ikke noget. Den her vej. Ja, men så også det der. Kan du slukke pizzen, eller? Det er Sofie fra Tarv. Hold kæft, jeg har lavet på en gave. Der står T.A. Det er ikke bedre. Det var Charlotte og Steven og Anders. Hvem er det fra, Maria? Nu er der lige en sætning mere. Det var Maria. Hvor er du? Hvad fanden det der tøj? Det er sådan en, man skal have indlånet, når vi Ja, og nu er vi glæder det. Nå! Okay. Var det godt? slå dig. Det er sidste dag her på vores juleferie i Danmark. Vi er på Kælkebakken, for der har været hvid jul. Det er godt, ikke? Jo. Det gør vi også. Jeg tror ikke, de var alt for. Jeg tror ikke, de var sådan alt for. Var det det, Maria? Hvad var det? Du skal ikke sidde helt ovenpå mig. Maria, Den er ikke der. hej, ikke der. Så! Kan du godt have ben? Hvor benet godt? Hey, er I klar? På den. Så nu.
Don't go in the trees, Maria, please. Steer. Away from the trees, Maria.